Denne film handler om Hanne. Hanne har valgt at fortælle sin historie, og ved at bruge sig selv som eksempel og lade filmen følge hendes hverdag, ønsker hun at vise, at det er muligt at få et godt liv, selvom man har fået stillet diagnosen skizofreni. Men det er vigtigt, at man selv gør en indsats, så man bygger en bro til livet. Ved at give sin historie videre, håber Hanne på, at andre kan få energi til selv at gøre en forskel og selv få et godt liv. Selvom de har fået en diagnose, der kan tage pusten fra de fleste, men som Hanne siger, livet er som en stjerne, der er en vej til os alle. Jeg håber, at jeg via min historie kan hjælpe andre på glæde, om jeg så må sige. Jeg vil sige, at det har hjulpet mig meget med mine skriverier og mine tegninger, men det er jo ikke kun det, der tæller. Det er også medicinen. Og en ting mere, at det er meget, meget vigtigt, at man arbejder med sig selv, at man vil livet, at man ikke bare lige læner sig tilbage og siger, nå, nu ordner pillen og medicin og lægen det hele for en, for det gør de ikke. Man skal arbejde meget med sig selv, og hvis man gør det, knokler som en hest for at komme tilbage til livet, så får man det også på et sølvfad. Simpelthen. Det kan ikke være mere udførligt forklaret.